mediefiler. Der, det skal man bare ikke. Det skal ikke YouTube eller Vimeo eller alt muligt andet. Det skal sgu ikke gerne. Så det kan du gøre på den måde. Jamen, så er det jo faktisk også lidt det hele. Ja. Nu har jeg lagt en lav test til jer, når jeg kan se det. Vi sletter lige. Fordi de ligger jo faktisk i. Det er bare den seneste, du har oprettet i andet, som